du fortæller mig, at det har større betydning for den gennemsnitlige dansker, om Jerome Powell rykker på renten, end om vi får en ny finanslov. Ja, altså meget mere. Det her, det er den nye BMW 8-serie, også kaldet The 8. Den er fuldstændig perfekt til at løse verdenssituationen i, og det er det, jeg vil forsøge med min næste gæst. Du lytter til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX. Din vært er Emil Thorup. Min næste gæst her i Shotgun, det er Lars Christensen. Han er økonom helt ud i fingerspidserne, og vi snakker om verdensøkonomien. Og du tænker måske, verdensøkonomien, er det ikke sådan lidt et kedeligt emne? Og der kan jeg love dig, det er det ikke. Verdensøkonomien er alting. Vi taler realkreditlånene, handelskrig, prisen på en mælk, alt på verdensøkonomien. Og jeg har en masse spørgsmål, for der er simpelthen så mange ting, jeg ikke ved om verdensøkonomien, og jeg lader nogle gange lidt som om, du ved, når man sidder til et middagsselskab, og jeg godt ved, hvad IMF og alle de der ting er, men jeg gør det ikke rigtigt. Jeg tænker, nu har jeg en mulighed for at have et af Danmarks klogeste hoveder inden for økonomi, og udspørge ham lidt, og forhåbentlig bliver vi lidt klogere samtidig alle sammen. Han er jo. Hej Lars. Hvad tænker du? Altså, jeg synes, det ser meget godt ud. Det er passende til mig, den der. Jeg synes, det passer perfekt til dig. Du ikke går så meget op i biler. Ja, det er rigtigt. Men jeg tænker, du godt lide ting, der er lækre og smukke og så videre. Det kan de fleste mennesker. Jeg kan godt lide farven og størrelsen. Og du er velklædt, og jeg tænker, det passer godt sammen med dig. Det er skidegodt. Lad os køre en tur. Lad os køre. Og så jeg tænker, du ved, det er en dyr bil, ikke? Det er en dyr bil, og du synes, dyr, og du ved, det tænker ja, jeg. Jeg synes, det er passende, at du har valgt en farve, der matcher mit jakkesæt. Det er præcis en helt, helt mørk blå, ikke? Yes. Og sådan, det skal være. Lars. Ja? Vi skal tale om verdensøkonomi. Ja, det skal vi. Og jeg synes, introduktionen lige inden du kom, der sagde jeg, det er måske noget, nogen tænker er lidt kedeligt. Altså, ordet verdensøkonomi lyder bare, ja. Og hvorfor er det overhovedet, vi skal snakke om? Hvorfor er det vigtigt, at vi som minimum har den her snak, ja, om verdensøkonomien? Hvad er problemet? Ja, hvad er problemet? Der er jo ikke noget problem. Altså, jeg synes jo, det er jo faktisk, at det er måske det, der er historien, at vi nærmest leder efter. Ja. Altså, det kan da ikke være rigtigt, at det stadigvæk går godt, vel? Altså, der er den her... Men gør det det? Jeg læser også medier. Jeg tænker, inden jamen, mere, ikke? Jamen, altså, hvis vi nu ser på det, ikke? Hvis vi ser på, på verdens største økonomi, på amerikansk økonomi, så har vi haft den længste ekspansion i amerikansk økonomi siden 2. verdenskrig. Altså ekspansion værende som uafbrudt vækst i økonomien, kvartal efter kvartal efter kvartal. Og det er en god ting. Siden 2010. Og det er en god ting. Okay. Aktiemarkedet er steget. Det er også en god ting. Indkomstfremgang. Det er klart, at det jo kommer efter, at vi havde en meget, meget stor krise i 2008. Vi kommer meget for langt. Vi kommer fra et stort hul af. Så det, man måler fra, er også langt nede. Så ja, det er sådan unfair at måle kun baseret på det. Ja, det, og så det andet er nok, at det der... Altså, det er jo meget rart at forstå økonomiske problemstillinger med en masse billeder, men nogle gange, så er der også en tendens til, så gør vi det bare til nogle billeder, så bliver billederne i historien snarere end hvad den rigtige historie er, ikke? Okay. Altså, det er sådan noget med de syv fede år, de syv magre år. Det er sådan en opfattelse, vi har fået. Så når der har været syv fede år, så må der komme syv magre år. Okay, så det er sådan bibelske proportioner nærmest. Ja, og altså, det er jo sådan lidt en forkert måde at anskue økonomien, ikke? Den er måske blevet simplificeret. Ja, ikke? Og vi skal selvfølgelig også prøve at simplificere lidt her, fordi du ved, selvom vores lytter og ser er begavede mennesker, så er verdensøkonomien bare noget, der er enormt komplekst. Ja. Og medierne forsøger virkelig at simplificere det, og måske virkelig for langt ned. Måske går de for meget efter laveste fællesnævner. Så kan vi måske skrue likstallet en lille smule op her i dag, og ligesom sige, hvad er det, den består af? Hvis man nu sådan tager grundstofferne, hvis vi skal tale om grundelementerne i det, der er verdensøkonomi. Hvad vil du så frem? Hvad er sådan de største? Altså, man kunne måske sige, hvem er den vigtigste person i verdensøkonomi? Ja. Ikke? Og nu har vi været, nu er det efterhånden snart
tid til, at vi kommer til næste præsidentvalg i USA, og så har Donald Trump jo altså faktisk været præsident i 4 år, og mange vil jo nok sige, han må være den vigtigste. Ja. Og hvis man følger det daglige mediebillede, så tror man det, ikke? Så tror man det. Jamen, jeg håber ikke, du siger det ham. Nej, det siger jeg nemlig ikke. Oh, jeg synes faktisk, at Donald Trumps betydning for verdensøkonomien er voldsomt overdrevet. Nå, men det er jo egentlig positivt, hvis man ikke kan lide ham, for eksempel. Ikke? Ja, altså... Jeg vil faktisk fremhæve den vigtigste person, og det er til hver tid nærmest den vigtigste person, der har været det i mange år i verdensøkonomien. Det er til den hver tid siddende nationalbankdirektør i USA, centralbankchefen. Er nationalbank og centralbank, det er det samme? Ja, nationalbank, det er det, vi kalder den i Danmark. Centralbank er det, man kalder det som et generelt begreb. Okay. Det her det er en BMW, men det er også en bil. Okay, det skal jeg lige have en gang til. Så vi kalder det... En centralbank. Ja, Nationalbanken. Danmark, det er det samme som en bil. Ja. I Danmark hedder den Nationalbanken. Og hvad hedder den i USA? Federal Reserve. The Federal Reserve. Ja. I USA. Og det kan man sige, det er et mærkeligt begreb, at kalde en Federal Reserve. Men de har penge stående liggende i kontanter, eller hvad? Ja, altså fordi i virkeligheden, så er en centralbank jo bank for bankerne. Ja. Og det er der, hvor bankerne både kan låne, men også placere deres reserver. Okay, så centralbanken eller nationalbanken i Danmark, det er der, hvor bankerne, hvis de har for mange penge, kan få lov til at sætte dem ind og vente. Og hvis de har for få penge, kan de få lov til at låne i et eller andet, inden for en eller anden. Præcis. Det er ligesom, hvis jeg skulle låne til at købe et hus, de kan bare låne til at drive en bank. Ja. Yeah. Agtigt. Yes. Okay. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Det er spændende, det her. Federal Reserve, for Federal refererer jo så til, at det er et federalt system, vi har i USA. Klart, det er 50, alle staterne osv. Ja. Yes. Og Federal Reserve i USA består faktisk af en række lokale centralbanker. Der er nogle stater, der ikke har deres egne, men så er der nogle flere sammen. Okay, så hvor mange af dem? Det er også, det måske også lige meget for os, ikke? Men ja. Der er 12. Okay. Men chefen for Federal Reserve hedder Jerome Powell. Okay. Og skal J. Powell blandt venner. Ja, tak. J. Powell er efter min mening den vigtigste person i verdensøkonomien. Hvis J. Powell begår en fodfejl, så har vi et kæmpe problem. Så har vi et problem. Og større end en handel, du ved. Det er klart, at man... Jeg tror, at grunden til, at jeg vil sige, der er bevægelse i bilen, kan jeg mærke. Ja. Det er skønt. Det er fremad, ikke? Grunden til, at jeg synes, at vi overvurderer Trump, det er, at vi... jeg tror, der er en tendens til at glemme, at Trump jo i virkeligheden er skidedårlig. Ja, han gider ikke lave noget. Han gider ikke lave noget. Så han gider ikke lave noget om. Nej, han gider ikke lave noget om. Han gider ikke kæmpe for at lave noget. Og han er reality-tv-personlighed, også som præsident. Okay. Så det vigtigste, det er støjen, det er Twitter, det er de der udmeldinger. Men det gør mig glad, fordi det betyder, at han ikke er signifikant. Han er ikke nødvendigvis så farlig, som vi gør ham til. Godt. Nå, det er jo ikke et politisk program i dag. Nej, det handler om økonomi. Men for økonomien på verden har han mindre impact, end vi måske går og tror. Altså, vi kan jo se det, at når Trump tweeter, og det så trækker alle overskrifterne, så har det ikke nødvendigvis flyttet markedet. Og jeg har det faktisk sådan, at jeg siger, hvis obligationsmarkedet eller aktiemarkedet ikke bevæger sig, så er det ikke sket. Okay. Altså, i virkeligheden, så kan du sidde hen over dit nyhedsflow, når du går ind på børsen, eller hvor du nu læser de økonomiske nyheder, eller ser CNBC eller Bloomberg for nogle professionelle, og så siger, nu står der det her, nu er det her sket. Så tag et kig på aktiekurserne. Og hvis ikke de har rykket sig, så er det ikke rigtig sket. Altså jeg vil sige det på den måde. Hvis aktiekurserne, det danske C25-indeks, hvis det har flyttet sig... Som er der, hvor alle de største virksomheder ligger, ikke? Ja, præcis. Hvis det har flyttet sig inden for plus minus 1,5%, så er det ikke sket noget. Så er det ikke en rigtig markeds... Inden for et døgn, altså inden for en dag? Ja. Det er en skide god regel. Så du kan tage det roligt. Okay. Nu kommer der en forfærdelig nyhed. Okay. Du åbner din nyhedskanal, hvor du nu ser det. Hvis det flytter sig inden for 1,5%, så er det ikke vigtigt. Godt. Videre, så ned og hente børnene i børnehaven. Og så hvis vi først råbe øjagtigt gevær, hvis det er over 1,5-2%, så begynder man at tænke, okay, så er der sket noget. Det er klart, at nogle gange har det jo betydning for nogen, at nu kommer der en nyhed. Lad os nu sige, at der kommer en eller anden ting, som... En lovpakke eller hvad? Ja, et eller andet. Lige pludselig siger vi, at der er ikke skatterabatter til vindmøllevirksomheder mere. Nej, det er selvfølgelig, det kan godt have. Det vil ikke have nogen væsentlig effekt på den danske økonomi. Mener du det?
Nej, du er jo sådan noget, jeg vil være rædselslagen for. Ja, ja, men du er også sådan en... Du er også sådan en... En kystbanesocialist, ikke? Så du har den der... Så du skal kunne sige det sådan, ikke? Men for os andre, så vil vi bare sige, nå ja, okay. Det vil selvfølgelig gå ondt på Vestas, for eksempel. Selvfølgelig. Ikke? At Vestas aktiekurs vil styrtdykke, det vil vi kunne se, fordi Vestas fylder meget i indekset, men det vil jo ikke ændre noget overordnet set for dansk økonomi. Det vil ikke ændre over 1,5% i C25, tror jeg. Ah, det kunne det nok godt gøre, fordi Vestas fylder sig relativt meget. Okay. Men det var nok lige på kanten, ikke? Okay, men vi ser ligesom de her store spillere. Vi har Jerome Powell, ja. Som den, og i virkeligheden valuta, fonden i USA, eller centralbanken, ja, centralbank i USA. Ja. Det er den ene store spiller. Mm-hmm. Hvad er de andre? Hvem er ellers sådan betydningsfulde på det, man kalder... Hvem skal man holde øje med på verdensøkonomien? Den store ting, det er jo Kina. Ikke? Kina er verdens anden største økonomi. Kina, hvis vi ser på det, Kina er... Selvom verdens anden største økonomi, så er Kina jo cirka kun halvt så stor som USA, når vi kigger på bruttonationalprodukter. Altså hvor meget landet producerer. Trods for, at de er 4-5 gange så mange, så producerer de kun 50, altså, så er deres BNP er kun halvt så stort. Yes, så præcis. Så der kan du så også udlede, at per indbygger er Kina jo så et betydeligt fattigere land end USA. Det giver mening. Og hvis vi så kigger på betydningen på de finansielle markeder, så er Kina endnu mindre. Okay. Fordi... Du kan så sige, men det er jo ikke sådan, at Kina er et finansielt centrum. Nej, de er ikke sådan toneangivende på samme måde. Når det så er sagt, så er Kina jo meget, meget vigtig for verdenshandlen, fordi det er, skal vi sige, der den industrien er. Det er det, der driver industrien. Og hvis vi kan se over det seneste år, eller lande, hvor kinesisk vækst er bremset op, blandt andet på grund af handelskrigen, men også på andre ting, ja. Så kan du jo se på de der virksomheder, som er meget sådan industriorienterede, der... Som producerer ting, ja. Og det forstår jeg. Det tyske bilvirksomheder, for eksempel, lider under det her, ikke? Okay, det forstår jeg. Men så Kina også afsted, men hvad med, okay, det er fordi nu, jeg har jo begreber, jeg godt tænke mig for at forklare. Du ved, så er der sådan noget IMF. Det er altid, det er sådan lidt nogle seje franske mennesker, der styrer det. Ja, lidt. Det sjove er jo nu, det er. Nu du siger sove franske mennesker, ikke? Fordi det er jo så, fra et par dansk perspektiv, er der jo en sjov fransk jurist, sjov nok, som økonom. Og så burde vi jo tale med vores fagforeninger, fordi Jerome Powell, Fellow Researcher, er faktisk uddannet jurist og ikke økonom. Ja, det er ikke rart. Og for det ikke skal være løgn, så har vi jo fået en ny ECB-chef, altså den europæiske centralbank. Europæiske centralbank, også kaldet ECB, ikke? ECB, ja. Har fået en ny chef i Christine Lagarde i 2019. Ja. Christine Lagarde er, udover at være franskmand, jurist. Jurist. Nej. Jo. Dit hjerte bløder jo nu. Altså hun er franskmand, det er i sig selv bekymrende. Nå, hun er. Fra et økonomisk perspektiv. Og så er hun jurist, ikke også? Hvad er de her begreber? Altså, det har jeg aldrig hørt om. Det vil sige med Christine Lagarde, før hun var ECB-chef, eller blev ECB-chef, var hun chef for den internationale valutafond. Som er IMF. Det ved jeg, hvad er. Ja. Men er de betydningsfulde? IMF var betydningsfuld. Okay, i datid. I datid, og IMF er betydningsfuld, når verden bliver ramt af en krise med 2008, og der er nogle lande, som akut er på nøden, på sådan kollapsen. Og vi er jo ikke interesseret i, nogen lande kollapser, vel? Nej. Vi kan ikke sige til nogen, I skal bare sejle jeres egen sø, for det vil være ufornuftigt. Ja og nej, ikke også? Altså, du kan sige... Hvis vi har sikkerhedsseler på, Emil. Der er 75 sikkerhedssystemer i den her bil. Jeg kan ikke køre ind i den bil foran mig. Nej, og det synes jeg er jo interessant. Ja. Kører du mere eller mindre forsigtigt, når du kører en bil med meget sikkerhed? Jeg kører nok mindre sikkert. Yes. Hvis vi nu siger til landet, at vi altid redder røven på dem, eller vi siger til banker, at vi altid redder røven på dem. Det var en god analogi. Yes. Du er god til det her, Lars. Det må jeg give dig. Du er god til at formidle ting. Har du prøvet det før? Jeg lever af det. Det er jo det, vi har til fælles. Ja, vi lever af at tale. Ja, ikke? Det må jeg sige. Det var faktisk. Ja. Det kan jeg faktisk så, godt se. Så, okay, godt faktisk, hvis vi nu skal snakke om sikkerhed. Ja. Økonomer kalder det moral hazard. Hvis vi betaler nogen... Moral hazard. Ja, okay. Moralsk hazard, eller hvad man kalder det. Ja, der er også en dansk oversættelse, som ingen økonom kender. Men det er begrebet om, at vores adfærd er jo påvirket af... Hvad der er det forventede afkast på vores adfærd. Ja. Ikke også? Så hvis der nu, i stedet for at være sikkerhedssel, sad en kniv lige her, der stak ud mod dig, eller en bombe ude i kølerhjelmen, begge dele ville få dig til at køre
ganske fornuftigt, ikke? Det er virkelig sjovt at tænke. Venner, vi dropper sikkerhedsselen. I stedet for skal I køre, vi sætter en dolk ud midt i rattet. Der peger mod dig. Bare peger mod dig, så du har bare fucking køre ordentligt. Så vil der ingen trafik ud. Du aldrig være ulykke igen. Nej, kun selvmord. Det er, og det er, det hvad gør det ved banker? Hvis vi siger til banker, vi redder jeres røv, hvad gør de så med deres adfærd? Jamen, de er jo ekstremt aggressive og risikovillige, ikke? Så er det det, du tror, der er sket med sådan noget Roskilde og alle de der store, uden at pege fingre her, men tror du, at det kunne være, har det noget med det at gøre? Det har uden tvivl påvirket. Okay. Det på. Og det der er problemet ved det, er jo, at det er sådan et, der er jo sådan et, hvis du nu siger til nogen, vi redder jeres røv, ja, så må man jo samtidig sige til dig, hvis du nu har sikkerhedssel på at køre en sikker bil, så må vi samtidig sige til dig, så skal du i hvert fald køre forsigtigt, så må du ikke køre mere end 50 km eller 110. Og så begynder du, så på samme måde med banker, hvis vi siger til dem, nu skal vi nok sørge for, at I ikke går ned. Okay. Vi har det, der hedder systemiske banker i Danmark. Ja. Det er banker, der har så stor en størrelse, at man vurderer, at hvis de går ned, så har det katastrofale konsekvenser for dansk økonomi. Det vil aldrig kunne betale sig at bare lade dem sige... Well, dem vil man redde. Dem har man allerede annonceret, at man redder. Det er jo også det er banker, som noterer det. Ja, det er jo mærkeligt. Egentlig. Men er det det samme? Vi kommer over fra IMF. Ja, og præcis. Siger, er det det samme med landene, at man siger, Argentina, prøv at høre, vi det er, ikke er for sådan, store, ikke? Det er jo ikke sådan, at argentinerne, som i øvrigt er største godsejer kunde hos IMF... Hvor man låner penge som land. Det er det IMF ligesom så gør. Argentinske finansminister, han har været i problemer, og det er sådan en gentagende, vedvarende ting i Argentina. Så ringer han til IMF og siger, jeg har sgu et problem, kan jeg låne nogle penge? Ligesom en kassekredit, ligesom hvis jeg kom til at købe, jeg køber for meget cashmere, og så ringer jeg til banken og siger, jeg skal lige overtrække over med 2.000 i 14 dage. Yes. Det er med IMF bare med 200 milliarder. Så siger man, det skal lige bruge et halvt år. Yeah. Lige over den her krise her. Okay. Og hvem giver de penge? Hvor kommer de penge fra? De kommer jo faktisk fra dem, der er medlemsland i IMF, og det er stort set alle medlemmer af FN. Fordi det er og FN er jo stort set alle lande, eller hvor mange præcis, lande er det? Okay, det er jo... FN er jo alle lande, det er United Nations. IMF er egentlig sådan en beslægtet med FN. Okay, jeg forstår. Så alle betaler chipper lidt sådan, ind det er jo ikke nødvendigvis sådan, at den argentinske finansminister sidder og siger, nu skal jeg være skide uansvar. Nej. Men hvis jeg nu er investor, ja, og jeg godt ved at købe nogle argentinske statsobligationer, ja, og jeg så ved, at Argentina får reddet røven, så er jeg jo villig til at låne argentinerne penge til en lavere rente end ellers. Okay, jeg forstår. Så IMF's eksistens, det jo har en effekt, man kan sige, den har den positive effekt, at man sikrer, at der opstår finansielle kriser, hvis et land går ned. Ja. Men det har altså også den negative konsekvens, at det påvirker nogle investorers adfærd til at tage for meget risiko. Jamen, det forstår jeg. Til at tage for meget risiko, og det er det, der er en udfordring. Det er, når folk tager for meget risiko. Men okay, så man kan låne IMF, det forstår jeg, og så betaler man det så nogle gange tilbage. Nogle gange betaler man det så ikke tilbage. Ja. Landet ligesom bare ikke har penge. Eller så skylder man... Er det der, man siger, at man ligesom skylder... Du ved... Hvis du skylder banken 1.000 kroner, så er det dit problem. Hvis du skylder banken en milliard, så er det bankens problem. Og her er vi ude at gøre med... Her låner man aldrig under en milliard hos IMF. Nej. Det vil være latterligt, ikke? Jo, det vil være temmelig latterligt. Okay, jeg forstår. Jeg forstår. Jeg tror, jeg forstår. Og der kan du sige, det der er udfordringen for de her lande, det er selvfølgelig også, at IMF så blander sig, ikke? Jo, selvfølgelig. Det vil man, det er jo det, banken også gør. Men lande som Argentina, der er det sådan blevet politisk populært, at enhver dårlig beslutning, det beskylder man bare. Det er IMF, der kommer og sagt, at vi skal gøre det her. Men det er bare okay, vi taler ligesom spillere. Der er ECB, den europæiske centralbank, som er samme som Nationalbanken, bare på europæisk plan. Yes. Jeg begynder at forstå det nu. Ja. Så er der selvfølgelig den amerikanske Federal Reserve, som er den centralbank der. Og så er der selvfølgelig vores internationale valutafond, som mere sådan en udlånsorganisation, som egentlig ikke er en vigtig spiller i verdensøkonomien. Ja, det er ikke noget. Altså hvis vi ser på 2020, kommer IMF til at gøre noget som helst, der flytter for herre fra Danmarks private økonomi. Mange ting. Okay, så synes vi taler om anden ting, som er det der med, folk har en opfattelse af, hvad der er vigtigt for deres økonomi, og så er der, hvad virkeligheden er. Jeg tror, jeg har en formodning om, at de to ting ikke hænger sammen. Jeg tror godt, at folk ved det. Okay. Jeg tror... Men medierne ved det måske så bare ikke. Eller ikke? Fordi, tror ikke, folk er kloge. Hvad er det, når du nu ser det daglige mediebillede, der omtaler økonomi, så kunne det være en finanslovsaftale. Ja, det kan man sige. Det er jo lige kommet, ikke? Ja.
Hvor meget betyder en finanslovsaftale egentlig? Den fylder meget medierne. Ja, den fylder meget medierne, fordi det er et godt politisk show, det er underholdning, ikke også? Betyder det noget, Lars? Nej. Altså, i det store billede, så betyder det noget for nogle mennesker, nogle elementer af det. Men som udgangspunkt? I et forhold til økonomien? Nej. Altså, der er ikke en finanslov i Danmark i de sidste 20 år, der væsentligt har rykket ved... Sådan den herrefru Danmark? Nej, ikke sådan, altså, hold da op. Der er nogle ting, som har løftet væksten på lidt lavere, på længere sigt. For eksempel, hvis nogen laver de reformer, vi har lavet... Vi har lavet en efterlønsreform og sådan noget. Alt nogle ting har selvfølgelig effekt på økonomien på lang sigt. Men du tænker på den almindelige dansker dag til dag? Dag til dag, nej. Og det vi jo ser, når vi nu får en finanslov, nu har vi jo en det vi på den kalder en centrum-venstre-regering, ikke? Ja. En socialdemokratisk mindretalsregering med noget støtte fra nogle venstreorienterede partier. Vi har tidligere haft en borgerlig regering. Men hvis vi nu kigger på det, ja. Hvis vi nu bruger den her om, hvad gjorde de finansielle markeder, da der var valg? Ja. Altså, da Mette Frederiksen blev... Ja, hvad skete der noget? Ingenting. Ikke en skid. Nej. Det er de, jeg går ind og kigger på aktiekurserne. Så, ja. Sker der noget, at vi får en ny statsminister? Nej, ingenting. Fordi, at heldigvis sker det. Ja. Fordi det er jo i virkeligheden udtryk for, at der er meget, meget stor enighed om... Hvor vi er på vej. Ja, der skal sådan til nogenlunde være styr på kassen. Og også en enighed om bare stabilitet. Så. Jo, men det er også sådan noget med, at... nu havde vi en finanslov, hvor Enhedslisten var med, nogle gamle kommunister og sådan noget. Men der blev altså ikke flyttet milliarder her, vel? Altså, vi taler, hvis vi nu siger, hvor meget er der flyttet i den finanslov, hvor Enhedslisten var med til at stemme for, ja. I forhold til den finanslov som den sidste, hvor Liberale Alliance var med til at stemme. Hvor mange milliarder bliver der flyttet? Okay, hvad taler det? Er det 2-3 milliarder? Ja. Og ud af hvor mange? At vi taler mindre end det, jo ikke? Og ud af hvor mange? Et bruttonationalt på 2.000 milliarder, ikke? På offentlige udgifter på omkring 1.000 milliarder. Okay, så vi bruger 1.000 milliarder på offentlige udgifter. Og så flytter vi måske med bare... maks 2-3 milliarder. Ja. Så det er jo 0,3 promille. Nej. Procent. 0,3%. Det vil sige, det er under 0,5%. Ja. Det er jo fuldstændig gyldigt. Ja, fuldstændig. Du skal ignorere det. Så det er rent show. Men mindre... Så dansk politik er rent show. Nej, det vil du jo ikke sige, hvis du nu er børnehavepædagog, og at der er gjort noget ved minimumsnormeringerne og alt sådan noget, så betyder det noget for dig. Det betyder også noget, hvis du har en familieejet virksomhed, som lige pludselig bliver beskattet meget hårdere. Ja. Alle sådan nogle ting. Men det er et fortal, hvor mange mennesker det går ud over. I det store makroøkonomiske billede. Og det er det, vi taler om i dag. Ja. At det flytter det din private økonomi markant, hvis du er en gennemsnitlig dansker. Der er svaret nej. Heldigvis. Ja, og det synes jeg er dejligt, men det betyder også, at man skal ikke gå så meget op i det måske. Man skal mere kigge på de store ting. Og jeg siger, det er vigtigere for danskernes private økonomi, og om Jerome Powell i Federal Reserve laver en meget dum beslutning. Det er vildt, ikke? Hvis vi nu ser på det. Det er sindssygt, hvis du ser på det. Jerome Powell begyndte at sætte renten op i USA i løbet af 2018. Det gik bedre for amerikansk økonomi, vækst og kommer op, inflationen var begyndt at kravle lidt opad, så begynder han at sætte renten op. Og da vi går ind i 2019, der er han måske lige kommet et skridt for langt. Og der begynder økonomien at bøje af, og aktiemarkederne begynder at kaste op. Og hvad er det, det fortæller os? Det fortæller os, han har faktisk været nu er der noget, vi skal bekymre. Så fortæller vi en stor gang, ikke? Ja, jeg forstår. Der er mere. Okay. Der er noget. Og så har han jo sådan set vendt om, og så begynder han at sætte renterne ned igen. Og nu er han måske sådan et sted, hvor han... Hvor det er fornuftigt. Hvor han egentlig rammer den. Og det har konsekvenser også for dansk økonomi. Du fortæller mig, at det har større betydning for den gennemsnitlige dansker, om Jerome Powell rykker på renten, end om vi får en ny finanslov. Ja. Altså, meget mere. Altså, en finanslov har jo en... Altså, lad os sige det på den måde. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, om det er Mette Frederiksen, eller Lars Løkke, eller Christian Jensen, yes, eller hvad de nu hedder, de der venstrefolk. Hold kæft, hvor er det... Ellemann, der er statsminister. Det er ikke? Det er jo ikke lige meget i for en hel masse specifikke ting. Men for dig, og for som økonom. Makroøkonom, ja. Du er fuldstændig glad. Ja, jeg er fuldstændig. Det er altså, jeg vil da være... Jeg, hvis jeg sådan, at jeg vågner op og så siger, okay, hvad, Lars, hvad sker der med dansk økonomi næste år?
Ja, det skal vi. Det er faktisk, ved du godt, vi allerede snakker altså i fucking nærmest en halv time nu. Altså. Jo, virkelig. Vi kan jo bare køre videre. Vi kører timer, altså. Vi laver to programmer. Ja. Nej, men okay, så hvis vi lige skal kigge, nu har vi kigget lidt tilbage, og vi har prøvet at finde ud af, at det her det er de store elementer. Jeg har forstået, at du ved, Kina, USA, den europæiske centralbank, det er klart, det er de signifikante i, hvordan verden ser ud og har set ud og kommer til at se ud. Mm. Hvordan ser du, hvis vi kigger lidt i krystalkuglen, det er sådan rigtig irriterende udtryk, men hvis vi kigger lidt i den, hvor er vi på vej hen, altså hvad ser du, altså hvad skal man som almindelig bruger være opmærksom på, er der noget som helst af din viden, som jeg vil kunne få noget godt ud af, tror du, i forhold til, at man skal låne penge? Og jeg synes, det vigtige er, når vi taler om folks privatøkonomi, så er der jo sådan en tendens til, at vi skal helst fortælle folk, at nu skal du passe på, og du må ikke gøre det, og det er meget farligt, og du bliver fattig, hvis du gør det. Og, okay. Hør jeg. Langt de fleste danskere, de er helt ekstremt fornuftige. Ikke? Ja. De passer deres arbejde, de arbejder, de har taget en uddannelse, så passer de deres arbejde, de tjener nogle penge. Herre fra Danmark arbejder begge to. De sørger for, at deres børn passer deres skole. Og så sparer de op til pension i meget, meget høj grad. Ikke? Og det gør vi stadig. Jeg troede, vi var blevet nogle ufornuftige typer. Overhovedet ikke. Så vi sparer op til pension, og så betaler vi øvrigt af på vores realkreditlån. Okay, for det har vi jo fået tudet ørerne fulde med i så langt. Ja, og det gør vi også. Og boligpriserne stiger. Og simpelthen, er der en boligboble? Ja, er der nej, det? Nej, det er der ikke. Nå. Der er en boble i at være optaget af bobler. Okay. Fordi det er gået fremad i 10 år, så behøver det ikke at betyde, at det ikke kan gå fremad i 10 år mere. Jeg er bekymret om forskellige ting i verdensøkonomien, men jeg er bekymret om, at Jerome Powell begår en fodfejl. Okay. Ikke om der er en bolig i dansk boligmarked. For det betyder ikke skid. Jamen det tror jeg ikke, der er. Altså, der er nogle boligpriser i København og Storkøbenhavn, der er steget. Er de steget lidt for meget? Måske. De har været faldende i løbet af 2019. Men hvis resten af verden ikke kommer med, så er de jo ligegyldigt. Nu er der jo flere hundrede tusind, der er flyttet til København i de sidste 20 år. Vi lever længere. Ja. Vi trækker også længere senere tilbage fra arbejdsmarkedet. Så der er flere penge, der bliver genereret flere penge? Ja, og det er en større økonomi. Så du var barn, der talte vi om, at man var 5 millioner danskere, og nu er vi over 6 millioner danskere. Okay. For at fortælle mig en gang, så hvis du skal, vi må også godt være lidt sådan, ikke pessimistisk, det skal vi ikke være, men hvis der er noget, der bekymrer dig? Ja, verdens, altså, ikke dansk, jeg gider ikke den første lærebog, jeg havde, da jeg startede på økonomistudiet, på kantpolitstudiet i 1990, det var en bog i makroøkonomi, der var skrevet af Rudiger Dornbusch, amerikansk, eller tysk-amerikansk økonom. Mm. Nu talte vi om IMF, han var faktisk, jeg tror på Princeton på det tidspunkt, men også IMF-økonom. Hold da op. Rudiger Dornbusch har på et tidspunkt sagt, at et opsving dør ikke af alderdom. Det bliver dolket af Federal Reserve. Dolket alligevel. Ikke? Og Federal Reserve, det var det amerikanske... Så det han siger, det er, at nu hvis Jerome Powell kommer til at tage kniven frem, han er bange for, at det går for godt, og dræber opsvinget. Ja. Det er ikke alderdom. Det er ikke alderdom. Det er ikke, fordi opsvinget har varet 10 år, det går galt. Okay. Det er, fordi han kommer til at begå en fodfejl. Er der så en risiko for, at han begår en fodfejl? Ja. For netop fordi han sidder og siger, måske er det kørt lidt for langt. Måske aktiemarkedet kommer op. Måske kommer det. Okay, men så det bekymrer dig ikke. Hvad bekymrer dig så? Altså, jeg er bekymret for, at Jerome Powell han laver en fodfejl. Fodfejl. Det forstår jeg. Det er meget. Men jeg er ikke så meget bekymret for... Det kan også godt være, at ECB laver en fodfejl. Det er jeg sådan voldsomt bekymret for. Fordi det har ECB... Okay. Gjort mange gange. Altså, ECB lavede i 2011 en kanonfodfejl ved at sætte renten op 2 gange på et tidspunkt, hvor europæisk økonomi bestemt ikke var klar til. Okay. Og derfor fik og du sad og rev dig, og det kan jeg jo ikke engang huske, at nogen gjorde, selvom jeg var også voksen på det tidspunkt, og havde ejendom og så videre. Jeg tænkte slet ikke over det. Men du stod jo og ævlede et eller andet sted. Okay, så hvis vi nu skal lige... Altså, vi har faktisk ikke ret meget tid tilbage på, lad os sige, der er så mange spørgsmål. Men hvis vi nu skal wrap det op på en eller anden måde, hvad skal man tage med herfra? Som dem, der lytter det der, eller ser det her, hvad skal de tage med? To tre ting, de skal tænke. Det skal holde øje med. Hvis du nu i din private økonomi og dine investeringer, så tænk nu langsigtet. Hvordan bliver du millionær? Det er en god en, ikke? Jo, du lægger noget til side hver måned. Ja. Det gør du i din pension. Du betaler af på din gæld, og så passer du over dit arbejde. Det er sådan, du bliver millionær. Det bliver du langsomt. Okay. Mange danskere er jo millionærer. Ja, det er det gennemsnitlige danske formue. Jamen altså, det er gennemsnitlige folk på næsten 1,5 million netto. Altså vi siger, at vores boliger og vores pensionsopsparing er cirka per voksen person. Per husholdning. Per husholdning, okay, fair nok. Men stadig, det er mange penge. Det er mange penge. Okay. Og de danskere, de er sådan set fornuftige, de skal bare blive videre og gøre, hvad det er. De skal ikke sidde og bekymre sig om, hvad der sker i dansk politik fra dag til dag. Der sker næppe noget stort.
Lad være med at lade sig påvirke de udsigt. Og hvis du er bekymret om et eller andet, der sker, så gå lige ind og se på en eller anden hjemmeside, hvor du kan se en aktiekurs, og så se, om aktiemarkedet har bevæget sig mere end plus minus 1,5%. Hvis det ikke har gjort det, fortsæt med at arbejde. Slap af. Pas dine sager. Ikke lægge lån op. Ikke gør alt muligt åndssvagt. Du må godt følge dansk politik, men det er primært for underholdningsskyld. Og der kan jeg bedre lide fodbold eller basketball. Jeg kan også bedre bare lide tv-serier eller fiction eller det eller andet. Okay, det er virkelig godt tip. Og så i forhold til allersidste ting, i forhold til hvordan man agerer, når man ligesom, så siger du, man skal holde øje med, hvad laver den internationale... Hvis du så er investor, ja, og du er optaget af at investere, så det er det vigtigste, så er det vigtigste at holde øje med, det er, hvad lige nu, så vil jeg holde med. Federal Reserve, skal renten op, eller skal renten ned? Hvad vej kommer der signaler derfra? Ja, det andet er, jeg er bekymret om Kina. Jeg er bekymret om Kina, fordi at Kinas vækst er gået fra for 10 år siden at være omkring 14-15%, ned til at være under 6% nu, og det er nok løgn, det er nok lavere. Og hvis vi kigger fremad, så ligner Kina Japan. Altså en aldrende befolkning. Og i øvrigt, Japan har været recession basically 30 år, tror jeg. Japan har jo haft 20 år med meget, meget lav vækst, og 20 år med deflation. Det er man faktisk begyndt at bevæge sig lidt ud af. Men... ja, yenen er bedre nu, jeg lige været der. Den er blevet bedre i hvert fald, end den var før. Det var dyre at være der, dyre, end har været. Ja, det er bedre for dem, dårligere for mig som turist. Men... man kan ikke rigtig mærke fattigdom i Japan, vel? Nej, det vil jeg synes. Nej, det kan man ikke. Okay, så man skal holde øje med Kina også. Ja, man kan bekymre for Kina hele tiden. Okay. Der er snublefejlen større. Så Jerome Powell og Kina. Og så resten af underholdning. Resten af underholdning. Lars, super. Hold nu op. Det her, ikke? Vi bliver nødt til at lave et afsnit 2. Jeg kan allerede mærke nu, at vi skal lave et afsnit 2. Det gør vi godt. Jeg er slet ikke færdig. Jeg har så mange opfyldende spørgsmål. Ja, men... og det er så sejt, sådan noget, du ved, business, der foregår på sådan noget internationalt plan, og nogen, der, du ved, så trykker vi lige renten der, og så er der bare milliarder af mennesker, der bliver påvirket. Det er da sindssygt spændende. Det er meget vigtigt. Ja, det er det der, og det er jo noget, der betyder noget for os alle sammen. Så børnehaveagtigt. Vi sidder her, og så rykker vi lige en halv milliard ud, jeg har lige fået en ekstra et eller andet. Altså, men det er også faktisk det, som økonomer kalder økonomiske modeller. Ja. Ikke? Så kan du lige trække lidt, og så ser du. Men det, som er vores afsluttende ting her, det er, at vi økonomer er jo blevet sat i verden for at gøre meteorologerne glade. Altså, vi er nogen, der er dårligere til at lave prognoser om fremtiden end meteorologer. En fri omgang, ikke? Så i hvert fald det næste år skal du ikke regne med, at jeg får ret i noget som helst. Måske over de næste 10 år, men så har du glemt det. Tak, Emil. Perfekt afslutning. Lars, du er fornøjet. Ha' det godt. Præcis. Ja, klar. Okay, yeah, I will. Folk, der ikke interesserer sig for, at verdensøkonomien skal seriøst bare få fingeren ud. Det er jo det mest spændende. Altså, det er jo meget, meget, meget vigtigere og meget mere interessant end dansk politik, for eksempel. Altså, helt ærligt. Altså, det er meget fedt at få ud proportionerne på plads. Og få et menneske, der fortæller mig, at man lige flytter en milliard hist og pist, og man får en ny finanspolitik, og man får et eller andet. Det betyder altså ikke en skid. Det betyder intet. Nada. Nothing. Hvorimod, hvis et menneske, som ingen af os har hørt om, et navn, altså... jeg havde ikke hørt om ham. Jeg vidste godt, at der fandtes den her Federal Reserve og sådan noget. Men det er jo interessant, at hvis sådan en person laver en lille fodfejl og lige rykker på et andet, så har det gigantiske konsekvenser for milliarder af mennesker, inklusive os danskere. Det er bare det rart nogle gange at lige sådan få styr på relativiteten imellem, hvad der betyder noget. Og der tror jeg, at pressen også er god til at køre tingene op i en eller anden spids. Og der er det bare fedt at møde sådan en som Lars, som bare, du ved, han ved bare, hvad det handler om. Han fortæller bare, det er sådan, jeg hænger sammen. Og jo, du kan godt følge med i dansk politik. Det er underholdning. Men du kan sagtens bare gøre. Men ud over det, skal du følge med i du amerikansk Federal Reserve, holde øje med Kina, og så den europæiske centralbank. Og så et godt lille tip. Hvis der sker en eller anden krise, og man tænker, åh nej, er det hele ved at bryde sammen? Gå ind og kig på aktiekurserne. Hvis der ikke er mere end 1,5% udspring, sådan op og ned, så betyder det ikke noget. Det er meget. Lars sagt alt er godt. Vi elsker Lars. Du lyttede til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX.